Jeg er blevet kaldt noget så uopfindsomt som bananflue, og hele hendes kommentarfelt går i selvsving og skriver, at jeg er blevet sat på plads. Eller i hvert fald en ud af de 3 kommentarer, hun har fået. Men lad os lige høre, hvad hun har at sige. Tak for dit input, selvom ingen havde spurgt. Bananfluer finder vel altid frem til frugt. Korrekt. Bananfluer tiltrækkes nemlig af daggammel frugt eller syrlige væsker, hvilket jo siger noget om, du godt kunne have brug for vand og sæbe. Jeg kan godt forstå, at du ikke er interesseret i, at kvinder skal hæve barn. Det betyder jo mindre sex til dig, og du ligner i forvejen ikke en, der får alt for meget af det. Nej, og det er et aktivt valg, jeg selv har truffet i modsætning til andre. Jeg har intet problem med at bruge mænd for deres penge, fordi mænd har intet problem med at bruge mig for mit udseende. Og der vil jeg jo mene, at det er mere respektfuldt selv at have truffet valget, i forhold til bare at lade sig udnytte. Det nye afsnit af min podcast handler om incels. Måske du kan relatere. Jeg er endnu mere frisk på ideen, hvis du gider at gengælde mig den tjeneste. Jeg har nemlig tænkt mig at oprette en podcast, der omhandler ligegyldige musikere, der er nødt til at optræde afklædte for at få en lille smule opmærksomhed. Så jeg håber, du kunne være frisk. Vi kan jo om ikke andet lige gå indbydelsen en lille smule mere interessant ved at høre 2 sekunder af dit musik. Har lavet en halv million, men jeg ligner en million. Jeg er nødt til at stoppe den her. Det bliver simpelthen for uinteressant og selvmodsigende, når du synger, jeg ligner en million. Og vi alle sammen kan jo konstatere, at det eneste, du i virkeligheden ligner, det er et kronisk overtræk. Hashtag guldkunden i fodretten. Den her kvinde river mænd rundt, som om det var fredagsslæg. Hun er så mandlig, at når hun trækker bukserne ned, ligner det, hun har en mini-p***. Det er helt slukket. Men hils dine 16 likes og sig tillykke med sejren.